pigen og bolden. Der var engang en rigtig, rigtig glad pige, der var rigtig, rigtig glad for at spille fodbold. Hun spillede hele dagen, når hun var i sommerhus, om det regnede eller om solen skinnede. Hun spillede inde i sin have og nogle gange uden for sin have. Hun kunne efterhånden sparke rigtig godt til bolden, og den kunne komme rigtig langt afsted. Det syntes hun var sjovt. Heldigvis boede hun et sted, hvor bilerne ikke kørte alt for hurtigt, men der var næsten ikke nogen biler. Problemet var nogle gange, når hun løb ned ad bakken med bolden, så løb bolden fra hende. Så det var lige før, hun nogle gange følte som om, at bolden stak af. Hun prøvede at stoppe den, men nogle gange så gik det næsten for hurtigt, og pigen skulle løbe rigtig stærkt for at følge med bolden. Bolden kunne virkelig få fart på, når den kom ud af vejen, og nogle gange også, hvis det blæste. Bolden for afsted, og pigen for afsted, og det var en rigtig sjov leg. Tit så var de nede ved vandet også, og der blæste det jo rigtig meget. Her var det som om, at bolden nogle gange lavede lidt sjov med pigen. Så løb den ud i vandet, og pigen løb efter. Her der fik hun våde strømper. Så løb den ene vej. Så løb den anden vej. Og pigen hun løb bare efter. Men så var det en dag, at hun lige når hun havde sparket en enkelt gang til den, at så valgte den bare at stikke af. Pigen hun løb efter, som hun plejer. Men efter bolden havde været op forbi en båd og hen ad en sti og ned ad en trappe, så kunne pigen altså bare ikke følge med længere. Og da den løb op ad en bakke, så måtte hun give op. Og bolden løb sin helt egen vej langt væk fra pigen. Det gjorde pigen lidt ked af det, og hun satte sig ned og tænkte over, hvad hun dog skulle gøre, om hun aldrig nogensinde skulle se sin bold igen. Hun sad på bænken ved vandet og tænkte og tænkte. Og ja, jeg må vel hellere gå hjem til mor og far og fortælle, at bolden, den er altså løbet væk fra mig. Og så gik pigen afsted. Hun gik helt alene, og hun gik og tænkte og tænkte. På vejen hjem fik pigen den idé, at det kunne jo være, at bolden bare havde gemt sig for hende. Og hun ville lige gå hjem og kigge i haven, inden hun gik ind og sagde til sin mor, at bolden altså var blevet væk. Lige inden hun kom hjem, gik hun rigtig langsomt, fordi, hvad nu hvis bolden slet ikke var nogen steder at finde? Ja, hun måtte ind og kigge efter den. Det var hendes eneste mulighed. Så hun løb ind i haven, og hun kiggede de steder, hvor bolden plejede at ligge. Under stolen i haven, og over ved terrassen, og under og ved siden af træet, og inde i busken, og hun ledte, og hun ledte. Til allersidst valgte pigen at gå om bag ved huset og kigge, og hvad så hun der til sin overraskelse? Bolden var kommet hjem, og nu kunne hun se, hvorfor den havde haft så travlt med at komme hjem. Bolden havde savnet sin kæreste, og de sad og hyggede ved et bord. Det var pigen glad for. Så gjorde det slet ikke noget, den var løbet fra hende.